Hej Sam, så I kan, hvis I ikke har læst den endnu. Og hvorfor har jeg taget gaffel frem måske? Fordi vi smager på kage. Angry kage. La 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 la. Bobby. Og jeg hader den sang. La la Bobby. Jeg har en maskine, som hele tiden synger. Det giver mig vanvittig stand. Ja, det er... Hvis I ikke ved, hvilken slags kage det er, så er det hindbærstrøm. Jeg skal lige hindbærstrøm med kage. Se hvad det er. Det skal vi ikke spise. Men det er på en måde madlavning, det her. Så det kalder... Okay, lad os lægge ned. Smag på chokolade. Ja, smager. Smager lidt af kage. Men smager også af lys chokolade på en måde. Lad os smage på det lyserøde. Ja. Det smager jordbær. Nej, det smager sådan hindbær, som er knust i småstykker. Og så er det bare sådan rigtig smøragtigt. Det smager rigtig godt. Så skal jeg smage på lidt af det her hvid. Det gør jeg ikke med gaffel. Se det her hvid. Så er der også hindbær på sådan nogle små hindbærstykker op. Hindbærstykkerne er ret hårde. Men selve hvide, det er så nok en smør. Det smager ret godt, men det er sådan lidt hårdt. Ikke særlig hårdt, som man spiser. Det er jo sådan, så hårdt, hvis man spiser. Jeg ved godt, når man spiser appelsiner, så hårdt er det. Så nu smager vi det. Jeg mener, vi smager det helt sammen. Jeg skal bare spise det der stykke, fordi jeg har lyst. Det smager lidt godt. Så tager vi det helt sammen nu. Når man spiser det helt sammen, så er det bare sådan, jeg skal have mere. Ellers smager det faktisk ret godt. Jeg spiser lige resten. Ja, det er noget kage, jeg har købt fra bær. Fra en bær i byen. Ja, jeg giver det faktisk et til. Så ikke helt det bedste. Man kan give det 7. Og det er faktisk... Okay, vi siger, der er noget meget dårligt. Okay. God. Meget god. Det bedste. Og jeg giver det. God faktisk. Eller god og meget god. Det er sådan lidt imellem, det kan man sige. Det giver jeg det. Så farvel. Og se mine andre videoer. Så see ya.